Gitte, som var med i det her indslag, blev valgt som årets gymnast ved Ishøj Gymnastiksforenings forårsopvisning. Vi talte med hende i den forbindelse. Gitte, årets gymnast, tillykke med det. Hvad skal der til for at blive årets gymnast? Smil, tror jeg, og være sød mod de andre og lave noget i timerne, så. Men det må også være hård træning, hva'? Ja. Du har fået en pokal, og du har fået en buket blomster. Pokalen, hvordan ser den ud? Hvad står der på den? Der står årets gymnast i Ishøj Gymnastikforening. Ishøj Gymnastikforening, ja. Og mit navn om på den anden side, sammen med alle de andre, der har været årets gymnast. Så det er en vandrepokal? Ja. Den kan du risikere at komme af med næste år? Ja, sådan er det jo. Ja, det er godt nok. Hvor mange år har du dyrket gymnastik? Siden 89. Er det sådan en livsstil? Ja, det er det nok, det tror jeg. Det ved jeg ikke. Mange timer bruger du på sådan, der, sådan noget om ugen? Jeg går til gymnastik 5 gange om ugen. 5 gange om ugen? Hvor mange timer? Ja, det må blive en 16-17 timer, tror jeg. Du har formentlig også nogle lektier, der også skal passes. Ja, jeg får tidlig fri på skole, så det er okay. Hvad bliver der så af tid til andre fritidsinteresser? Der bliver ikke så mange andre. Der er andet tid til det. Det vil sige, at næste år kan vi måske se dig som årets gymnast. Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke lige kan lade sig gøre. Det ved jeg ikke. Måske. Tillykke med det. Tak skal du have.